Hej. Det her det er til min status. Yes. Okay, først der er der Nisa Josef. Yes. Du er en af mine bedste veninder, du er der altså for mig. Og det samme vil jeg være for dig. Ja, jeg elsker dig faktisk. Du er rigtig sød. Og så er der Malu Rasmussen. Jeg har mødt dig en gang. Men ja, du virker som en sød pige. Christoffer Bangsgaard. Du er rigtig sød, og du er en god ven. Ja. Nicolas Forsgaard. Ja, du er sgu sød nok. Jeg mødte dig på gangen, men ja, du er sød. Karoline Kortes, ja. Jeg tror ikke, jeg har mødt dig. Men du virker som en rigtig, rigtig sød pige. Ja. Og så er der Soher Hussein, tror jeg. Ja. Du er sgu en sød dreng. Ja. Josefine Jørgensen. Jeg har ikke mødt dig. Men du virker da meget sød. Ja, jeg kunne godt tænke mig at lære dig bedre at kende. Frederik Johansen. Du er en sød dreng. Ja. Ja, det er du sjov. Cecilie Fabricus. Hun skal ikke sige noget. Du er sgu en sød pige, rigtig sød. Og så smuk. Og sød, ja. Stine Hansen. Ja, du bor sgu lige ovenpå. Du er en god veninde, og vi har det altid sjovt sammen. Hammed, ja, du er sød. Du er en af mine bedste venner, jeg elsker dig rigtig højt, og du er bare dejlig. Clara Lav. Tror ikke, jeg har mødt dig. Du er sikkert nok sød nok. Tror jeg. Ej, du er sikkert nok sød nok. Niklas Rasmussen. Du er min tredje bedste ven. Ja, du er selvfølgelig en af de bedste. Og du er rigtig sød. Jeg elsker dig rigtig højt, og det er sjovt. Andreas Dermose. Jeg har ikke set dig i et halvt år, tror jeg. Og du er rigtig sød, jeg elsker dig. Du er Sara Skovlund. Du er sød pige. Vi har været ude et par gange. Men ja, du betyder meget. Frederikke Kruse. Du går i min klasse, og vi har det altid sjovt sammen, og du er en god veninde. Ja, jeg elsker dig. Ja, det var vist nok det. Yes. Farvel derude. Hej. Hej hej. Og husk, det smager godt.